sing it note for note. Don't worry, be happy. In every life we have some trouble, but when you worry you make it double. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy now. Sammen, og velkommen til en tirsdag. Jeg skal lige ordne mit hjemme, men det er jo typisk her. Jamen, der sker ikke så meget lige nu. I hvert fald ikke for mig. Jeg var i gang med at lave en hel masse. Og så så jeg tiden til en damn stress. Så. Men jeg er klar. Jeg tænker på, at jeg vil køre noget indsatsleder i dag. Husk at få taget en masse screenshot. Prøv at få noget RP i gang. Hvorfor laver jeg her? Jeg er jo på arbejde, så jeg skal egentlig bare ud og finde mig en bil. Hov. Ja. Det er lige her. Og hoppe i radioen og høre, hvad der egentlig er ude af biler. Så ikke bare tager, hvad jeg har lyst til at køre på. Hjælp tak, okay. Channel switched, sound resumed. Er sådan noget tomt med et par arbejde, skæft? Det er dejligt. Jeg starter lige mit 5M.
Jeg kan ikke se, hvor tingene er. Okay. Med dem, der parper det her, har vi i hvert fald ikke en sweep med. Undskyld. Det skal nok lige huske at gøre næste gang. Det var jo en tak, skal jeg. Ja, du har fået det. Hvad er det, der hedder? Det snakkes? Ja, A. A. User left your channel. Noget mad. Hvad har vi egentlig af mad på os? Vi har vand, men ikke noget mad. Lad os se, der kommer rundt. Fordi så kører der, hvor er lyssignalet henne? 24.04 her i 8.8, det må så være dig i orden. Selv mening. Hvordan synes du, jeg klarer mig som politibetjent? Aner det. Nej, hvordan synes du, jeg klarede det i går? Kan jeg ikke huske. Det var i går. Der er grøn lys, eller hvad? Der. Babu! Nej, ham der vi to der, han bør vi sgu alle sammen. Jamen, det bør vi ikke sidde og snakke om. Det har jeg forstået. Ja. Det er lidt for lavt af musik. Jeg synes, at jeg næsten engang hører det, mand. Så kan du skrue lidt om. Inden en årsag, så kan jeg ikke bruge mixeren til at skrue for det musik. Det irriterer mig lidt med den her afspiller, jeg bruger lige i øjeblikket. Så skal jeg fundet mig nye afspiller. Eller, nu vil jeg begynde at bruge en anden afspiller i stedet med det der Growth Music. Eller så skal jeg bare lige finde ud af, hvorfor. Det er efter, jeg har opdateret Windows til den der, den hedder Creator Edition. 17.09, så alt bare ikke virker, mand. Det er så nemt, mand. Den er jeg meget sur på. Meget, meget, meget sur. Det kan da bare lade være med at køre med den. Der er også rigtig mange ting, der lige præcis ikke, der brokker sig. Som spillet her. Hver gang du starter spillet, så du kører ikke med den nyeste version af Windows. Jeg ikke så mange perker, jeg når nok at dø inden alligevel. Jeg forventer dødsprocenten i dag på 20%. Eller mere. Skal vi sige 50%? Husk lige at sige dit navn. Ja, 2400 til Pøvde. Send melding. Det er fordi, jeg blev gunpointet af to mennesker. Og så kom der nogen og hjalp mig. Nogen, der slet ikke var indblandet. Det måtte de da ikke, måtte de det. Næh, men det kan da jo ikke rigtig gøre så meget ved, jo. Det er jo kun moderator og den hedder admins, der kan håndtere sådan nogle sager, jo. Jamen, dem der, jeg så har sat i håndjern nu, der gunpointet mig, fordi at dem, der lige kommer hjælp, de mener, jeg skal komme fri, fordi man ikke må. Det har de teoretisk set ret i. Ja. Altså, problemet er jo, at den hedder, at de går C, og det må du jo ikke. Så allerede har de også lavet en fejl, jo. Okay. Så egentlig det, du bare skal gøre, det er at sætte den fri og ignorere det, og så bare glemme alt om at køre videre. Det er jo. Super. Tak. Vi skal have politiet til op med at holde op med at kunne se. Det er ikke deres opgave. Jeg har set en, der har brokket sig lidt over det. Jeg kan sgu indlænden sted godt forstå det. Fordi jeg har set flere betjente, som egentlig ikke er hverken det ene eller det andet, gå og se med folk, men fordi... Det er ikke fordi, de bare gør det. Det er tit fordi, den modparten starter. Jeg har skrevet lidt noget om det, fordi jeg synes, det er ved at være 50-50, når du stopper en eller anden. Der er ikke bare en spiller. En eller anden, der elsker at rende rundt med AK7 for at skyde på 10. Jeg synes, det er skideskilt at ligge og koppe af det. Den person hedder... Fik jeg en molding på 105 der? Det så jeg faktisk ikke engang. Dammit! Var det en måling på 105, jeg så der? Nå, han får en slipper med skrækken, så.
Thunder Force væk. Den NPC'er det der. Prøv at se. Hvad laver han? Kom 24-03 KU på patrulje på Storberg Avenue og Los Santos Freeway. Hvad? Goddag, her er det færdselspolitiet. Hvad skete der lige der? Jeg tror, du holdt det forkert sted. Jeg holdt det forkert sted? Jeg næste er bare... Okay, jamen jeg kan lige få lov til at sætte kørekort her engang. Den skal jeg lige engang så. Jeg er den eneste, der er mega træt af, når jeg ikke har ventet bare for hele det. Undskyld, ja, der var meget, jeg lige slukket med en radio engang, så jeg bedre kan høre, hvad du siger, fordi der var lige lidt støj samtidig med, at du sagde noget, det må du undskylde. Kan jeg få lov til at sætte kørekort? Hallo? Ja, hallo? Kan jeg få lov til at se kørekortet? Ja, her. Ja, tak skal du have, tak skal du have. Jamen, det ser fint nok ud, Nikolaj. Er det din bil, Nikolaj? Nej, jeg tror måske, at jeg har fået det forkerte kørekort. Jeg hedder sgu Daniel. Skal jeg lige komme ud af bilen? Ja, det er, så har jeg fået det forkerte kørekort engang. Den hedder... Kom lige her, gå lige ind på fortorvet her engang. Vi prøver lige en gang til her. Sådan her. Lad os se en gang. Daniel Monsen! Okay. Her, du får lige kørekort igen. Her, værsgo. Er det din bil, Daniel? Ja, det er det. Okay, super. Man hedder... Altså, jeg så faktisk ikke, at jeg så bare, du ramte mig. Og så tænkte jeg, hvad perke pokker skete der der, altså? Jeg kan godt se, at du var i fuld opbremsning. Hvad, jeg gled bilen fra dig, eller hvad? Okay. Nikolaj, kan jeg ikke prøve at bede dig om at køre pænt og holde hastigheden nede i stedet for, ikke? Fordi tænk, hvis nu det havde været en gammel dame eller en kvinde med et barn, der hopper over gaden, når der kommer kørende på den måde der. Jo, jeg skal nok køre over lidt. Det kan jeg godt love dig. Ikke så. Men kom du bare videre. Ja, Daniel, ikke? Sagde jeg også Daniel? Tak skal du have. Jo, pas nu godt på jer selv, ikke? Jeg gider ikke alt det der ballade, altså jeg får ikke noget ud af det, altså ikke andet end at bedre, end hedder, prøv at, altså jeg tror stadig på det der med, at det skaber et bedre forhold mellem politiet og andre folk, hvis man prøver at snakke med dem om tingene i stedet for, når det er bare sådan en lille ting, altså. Han bremsede også jo. Jeg skal bare koppe ind over det, men der var ikke rigtig noget at koppe det, han var ikke engang klar, at det var politiet, han mistede fuldstændig hattet med ordentligt, og det kunne du se, måden han kørte på, han var i fuldstændig panik, og han prøvede faktisk at bremse. Men jeg fik kun en modem på 65, jeg kunne godt have taget dem for det 65 og miste herredom med uforsvaret kørsel, altså. Jeg gider ikke. Så kan det være næste gang, han skriver det sig, gør noget forkert. Og han bare kører ind til siden og stopper. Okay, se, det der, det var simpelthen for dumt, altså. Det var over 100. Inde i tunnel 2 i eftersætter en motorcykel Harley igennem med midtbyen, der drejer til venstre ned mod Centrumbanken. Vi fortsætter en hedder vestgående retning. Det er modtaget. Vi har kørt over tre røde lys. Vi drejer til venstre ind på byggepladsen. Vi har en hastighedsmåling på 130 km/t. 460 på fodet. Kan du med i civilbilen? Jeg kører civilbilen. Jeg tror, han bragte til standsen en gang inde på byggepladsen. Det er modtaget. Jeg kører, goddag, her. Kører civil, kan jeg se. Goddag her. Kan jeg få lov til at se det kørekort engang? Og jeg er uddannet til det. Skift. Men vi kommer lige for en backer. Så skal der hænge. Ved du hvorfor jeg standser dig? På grund af at jeg kørte lidt for hurtigt. Ja, du prøver at påkørte også min bil. Og så kørte du videre. Og jeg har en måling på dig på 130 km/t i byen. Plus til 3 røde lys. Ja. Jeg forstår skift. Har vi fået stoppet motorcyklen? Positivt. Ja, ja, det er her. Det er motoren. Ja, det må jeg lige undskylde, der kommer en hel masse, men det er fordi du, for mit synspunkt, der stak du af, jo. Nå, jeg skal bare ud til mine venner. Skal vi så bare
Ja, jamen jeg tror også ikke, du havde opdaget, at jeg kørte efter dig, fordi du var på så lang afstand, så. Men problemet er, at den hedder, Mogens, det er jo, at den hedder, du står til en ubetinget fratagelse af kørekortet, der har du kørt mere end 100% i byen her. Punktum kørenders politi. Ja, det er forståeligt, selvfølgelig. Gentag. Men en anden side af sagen, så har du heller kørekort til, den hedder motorcykel. Ham der punktum, nej, det var faktisk punktum, det, vi sagde. Ja. Det er jo så lidt dumt at køre rundt på den jo. Så det bliver du altså også registreret for? Det er der ikke nogen, det hedder. Ja. Jo. Er det så... Ej. Jamen hvis du lige venter et øjeblik, så prøv lige at regne det ud en gang. Han hedder lige et øjeblik. Der skal jeg gå rundt. Det kan jeg ikke sige. Det går bare fordi, at han har for mange ting foran sig. Ja, okay. Sound muted. Se en gang. Lad os se en gang. Skal vi bare køre videre? Ja, det er i orden. Kør bare videre. Tak for det. Altså, så kan jeg jo dø, hvis han... Jeg skal nok gøre det så hurtigt, at jeg kan, men altså problemet er, at jeg bliver nødt til at slå nogle ting op, fordi jeg skal være helt sikker på, at jeg giver dig de rigtige oplysninger også, nemlig. Er det forståeligt. Hvordan? Okay, du ved ikke, hvordan man udtaler det der. Men det er meget sejt navn, han har ellers. Jeg ved ikke, hvordan du udtaler det der. M-U-H... Nå, O må det være, det ikke D, det er O. Muho. Uho eller sådan noget. Muho Tosan. Det er et meget sjovt navn. Det er sgu da okay, cool nok. Han er ikke engang gammel. Han er lige præcis gammel nok til at have kørekort jo, for 2000. Det er sjovt, at han lavede sådan en registrering på, hvad hedder på det. Nå, lad os se en gang. Tre røde lys, det er 2.000 per stykke, det er 6.000 kroner. Så meget kan jeg huske høde hovedet. Det er 6.000, og så er det tre klip. Tre klip. Du kan vist godt lide mit navn. Hvad mener du? Kan du godt lide mit navn? Hvad mener du? Ej, undskyld, jeg kom til at snakke ikke engang, men jeg snakkede til mine venner. Jeg snakkede bare med dem. Okay, vi lader den ligge. Jeg er godt klar til at se min stream. Altså, det her kørsel er 2500. Så er vi oppe på 2500. Hold kæft. Det som jeg har på ham nu, så gider jeg ikke at gøre mere ved det, men så kommer problemet, kommer hastigheden, og det er der den bliver grim. Og det tror jeg godt folk, han er godt er klar over, men det er jo ligesom ham selv, der har kørt det. Jeg havde en måling på 130 km i time i byen, hvor man kun må køre 50. Det er køretøj, så en motorcykel, politimåling og byzone. Og det er faktisk billigt, han slipper. Det er kun 6.000 kroner i bøde, og en betinget frakendelse af kørekortet. Det er 160%. Det er 160%. 6.000, det er 14.500. Det er fedt billigt sluppet, mand. Nå, nu skal du høre, nu har jeg ligesom regnet det lidt ud. Altså problemet er, at jeg har målt dig med tre røde lyser, så det der hedder hasarderet kørt, fordi du påkørte med en politibil. Og så har jeg en måling på dig på 130 km time i byzonen. Det er en overskridelse på 160%, hvilket giver tre klip og en ubetinget frakendelse af kørekortet. Det betyder, at de næste tre år, der må du ikke køre nogen former for køretøj overhovedet. Du får samtidig også det her kørselsforbud med det samme. Den gælder selvfølgelig al den tid selvfølgelig. Du føler alligevel ikke have noget kørekort alligevel, men du får den alligevel uanset hvad. På grund af hastigheden. Ja, det er fuld. Det betyder jo så, at den hedder... At nu er det så første gang, du bliver registreret på det her køretøj her. Det glemte jeg fra. Der kommer faktisk lidt mere under bøden, kan se på det. Du har jo heller ikke noget kørekort til M-serien. Det er 7.500 kroner at klippe kørekortet. Ja, for helvede. Så det kommer de oveni, så vi er op på noget med en 22.000 eller sådan noget. Jeg prøver lige at rende det helt præcis, men der er over 20.000, hvad du vil ryge op på. 22.000? Ja, lige præcis, fordi den hedder, det er 2.000 kroner pr. Røde lys, ikke?
så er den hedder 2500 for den hasarderede kørsel, så er hastigheden, det er 5.000 kroner plus et tillæg til den hedder offerfond på 1.000 kroner, så er det 6.000 kroner, og så 7.500 for den hedder for at købe en kørekort. Men det, må jeg gerne spørge om noget? Ja, selvfølgelig da. Det var kun lige før, så fik jeg lavet kørekort, og jeg fik min eksamen og sådan noget på motorcykelbevis. Så... Jamen det kan jeg ikke se, så hvis du har det andre kørekort, så burde du også MC'en jo. Så må du klage til borgerservice jo. Borgerservice, okay. Det skal jeg nok få mig gjort. I grunden det går ikke, at jeg ikke har fået mit kørekort, så. Nej, men altså uden tilbage, så har du mistet det nu jo. Ja. Det er lidt dårligt af mig selv, synes jeg. I grunden af, jeg ser som, mig selv som en god driver nogle gange. Bare hvis det bare ikke i dag. Så kan de finde dem her. Der var jeg så lige 1500 kroner der. Plus bøden. Ja, det er 7500 for kørsel uden førerret. Den er her, kørsel uden førerret. Jamen der er 22.000 lige ud. Jamen altså, det er det, bøden bliver på. Det er de 22.000 liv, som jeg sagde. På de tre røde lys har sideret kørsel. 160% i byzonen og kørsel uden førerret. Ja. Og så er de næste tre år, der må du altså vente med at tage kørekortet. Er du klar over, hvor lang tid tre år er for dig? Tre dage. Nå. Det var ikke så godt. Men hvad skal jeg så gøre, hvis jeg er mekaniker, og folk i byen, de elsker? Ja, så må du gå, eller køre på cykel. Køb dig en cykel, det er det eneste, du må køre på de næste tre dage, jo. De næste tre år, som det hedder. Så må du tage ned og købe dig en cykel og køre rundt på den. Okay. Men tak for svaret. Ja. Men altså, lige så snart jeg har modtaget de 22.000, så registrerer det systemet, så får du lov til at gå herfra. Jeg tager lige at parkere din motorcykel, så den ikke holder her, så der sker noget med den. Super. Værsgo. Godt lige for dig. Okay, men må jeg så få din bil? Nu var jeg givet 22.000. Nixon. Men du får lov til at gå herfra. Den hedder kørekortet, beholder jeg jo som sagt. Og jeg skal nok flytte din motorcykel ind til siden. Det vi lige kan gøre, det er, at jeg kan lige køre den herover, så går lige låse den en gang. Sådan der, så kan du lige låse den. Du kan eventuelt også bare indpound den selv, hvis du vil det. Det må du godt for mig. Ja, det kan jeg godt. Fordi så er der ikke nogen, der stjæler den. Det vil jo også være lidt ærgerligt, sådan nogen, der stjæler den jo. Super, sådan der. Sådan, mange tak. Jamen, jeg håber, du må prøve at ringe efter dine kammerater, hvis du skal have et liv. Fordi du må altså ikke køre bil nu, eller noget motorcykel, eller lastbil, eller noget som helst. Ja. Tak. Lidt han får sig god dag. Du gav mig bøden, det skal nok være. God aften. Ja, hej. Sound resumed. 1202 færdig med politiforretningen. Jeg kører lige tilbage på stationen og laver noget rapportskrift. Jeg havde en her, når jeg er Jordan, der står en på P, der jeg skal snakke med dig. Skift. Okay, baby, hvem? Fordi jeg har meget travlt optaget med alt det, der foregår i byen lige nu. Det er en Daniel Willi, tror jeg, der er, han hed. Okay. Hvad så der? Det er langt til siden. Er det det, Markus? Men hej med dig. Ja, han står ikke på pili mere, så. For jeg lige aftager mig over i garagen. Okay. Kørekortregister. Ikke 03 holder og laver det bare kontrol på Los Angeles Freeway. Det er motoren. Nå, 2204. Så jeg er ikke færdig. Jeg sidder lige på kontor og laver noget papirarbejde rapport. Så jeg er kun til hjælp, hvis at det er yderst nødvendigt. Skift. Modsat.
Ej, hvor tager det lang tid det her? 19. Så han påkører mig der. Knald mand med 130. Der tror han ikke røg motorcyklen et eller andet sted. User joined your channel. 4204 tilbage. Det er ikke ret god betjent. Det er ikke ret god betjent, der sidder dernede. Heller ikke 2-7'eren. Er det der gav dem, for det skal vi rapportere videre så? Jamen altså, 22'eren og 24'eren, de kan fyre svare mig, når jeg stiller dem spørgsmål. 22 og 3 og efter sætteren så har sportsvognen, der har hastighed på Los Santos, og jeg bor på backup. Han er kører utrolig stærk, jeg bor på den lange. 22 og 4 er assisteret. 22 og 4 er assisteret. 22 og 4 er Jorden. De to der sidder nede i toren, de er ikke... Prøv at høre, det vil jeg slet ikke på, jeg sidder og streamer, altså, så det måtte tage på et andet tidspunkt. Jeg synes du skulle ned og snakke med dem selv i stedet for. Jeg fik bare lige ned 22, jeg skulle sælge ham, hvad det var. Jamen, det er nok ned til 21 og 21 og 1. Okay. 21 og 2 er lige kommet forbi det gamle hospital og kører stadig nordgående rette på Las Santas Freeway skift. Vi er på Senior Freeway nu. Det modtager, hvad sætter hastigheden, du havde motoren til? Jeg har en måling på 331 meter i timen. Fortsætter han stadig med den hastighedsskift? Han har ikke sat fart ned, når jeg er. Så fanger vi ham jo aldrig, jo. Ikke følge med ham overhovedet. 21.02 stands for følelsen. Jeg kører ikke efter en med den høje hastighed, det er simpelthen for farligt. Ja, 22.04 gør det samme. Jester bag dig, hvad fanden er det, han kører? Han slinger til siden og... Ja, det er en NPC. Er det en NPC? Holy shit. Så tilbage. 22.04. Han er også... Og 2403 opgiver på følelsen, jeg kan ikke gælde for mig ham overhovedet. Det er modtaget. Hvad er tårfarten den her? Jeg tror en 240 eller sådan noget på den her. Civil Passat. 2404 her til P8. Hvad er der sket på kørekortregister? Hvad mener du med, hvad der er sket? Der er fjernet en masse. Det er vel fordi, de er udløbet? Nej, jeg sætter en ind i dag. Jeg er faktisk at tro det i dag. Jeg ved ikke lige... Jeg har lige tastet en ind. Ja. Så må der være en, der har lavet en fejl. Hvad er det for en, du har tastet ind? Jamen den er der ikke. Det er en, der hedder Mohammed og... en eller anden. Den eneste, jeg kan se dig, det er ham, der Simon Høgh, du har tastet ind. 2404. Fisk, vil du sige her, jeg kan ikke se så mange, det kan være fordi, at det er næsten ikke en start. Ja, det er, for jeg kan se, du har tastet en ind. Ja. Ja, jeg fortsætter lige min rapport, gift. Mutter. Det kan jeg ikke gøre noget ved. Nå,
Vi holder her med en smadret bil, det er heller ikke helt i orden. Jeg skal lige have skrevet det her ned. Jeg skal stoppe med at bruge alle de her papirer her, fordi det er fuldstændig spild af papir. Jeg er totalt modstander af det. Jeg skal se at få installeret det der. Jeg havde det der sticky notes på skrivebordet. Det havde jeg på Windows 7 nemlig. Jeg har ikke rigtig fået det til at fungere på Windows 10. Jeg skal have det ind igen. Men det burde da være standard Windows 10. I stedet for at man skal sidde og åbne dokumenter og sådan noget. Så mener det er som en del af det der store der. Er det ikke? Det er Windows Store. Og hvad var det, der hed Sticky Notes, ikke? Microsoft Sticky Notes, der er en app. Er den hele tiden installeret? Da-da-da-da-da. Vi kan da starte musik i mellemtiden. Sig mig, hvor lang tid skal den bruge på at søge, altså? Come on. Der. Produkter er installeret, det tænkte jeg nok. Fastkørt til start, okay? Sådan der. Startprogrammet, tak. Vil du aktivere indsigt? Nej, ikke nu. Så er der en smidt over på den anden skærm. Kan man ikke give de titler ind i de der sticky notes der? Ej, hvor dårligt. Okay, jeg skal have den anden. Den er ikke god nok, den her. Nå. Ej, vi skulle have fået ham der til at reparere min bil, mand. Som straf, så kunne jeg give den noget rabat, altså. Det var ham, der påkørte den, mand. Nå, reset fartmålingen. Den eneste, der er speed unit, det var, at jeg skulle tage en speed unit ud, så. Jeg hader bare at køre den. Den dur ikke i byen. Den dur ikke i byen. Der er den her, det er min favorit. Jeg har lige smidt ud der. Negativt. Ikke endnu, men det er jo, det kommer med. Jeg vil lige kaste ud. Jeg skulle til at køre over der, det gør man altså ikke. Har I set min nye startskærbillede? Prøv at tjekke her, mand. Åh, hvad var det sejt gjort, mand. Hold pas meget godt med benzin, var det jeg slet ikke opdaget. Hold da grøn lys. Nu vil jeg lige her. Så lige skal noget færdigt. Jeg tror, der er stillestund i dag. Det virker sådan lidt. Det er sådan, det er forskelligt, om det er server 1 eller server 2 eller server 3, der er totalt krig.
og gang i den. Er vi ikke halvgrib, du er der totalt gang i den. Min ryg, jeg var rigtig ondt i ryggen i dag. Det går bare ikke, det bliver, det bliver en fuld stream, det går an på, om det bliver værre det her, eller det fortager sig. Oh. Sætter en grå bil på vej ind mod byen på Senior Freeway. Den er målt til 175 meter til. Det er modtaget 2102 på vej mod Gammel Hospital og venter der skift. Modtaget. Ny måling 185. Det modtager, hvor langt går der før der kommer til Gammel Hospital skift? Det er det, vi er på Senior Freeway, stadigvæk. Og Senior Freeway, så hørte jeg forkert. Ah, okay. 189 nye morgen. Nu ser du Los Santos Freeway, er det korrekt? Ja. Det er modtaget. Så nu får jeg over til den anden motorvej, nu er jeg lige pludselig på Los Santos Freeway. Så er det helt deroppe, okay. Og I er stadig på vej ind mod byen? Bare til standsning, 2 sekunder. Jeg møder ham et eller andet sted her. Okay, 250 op på. Der. Gået panik ham der. Kør dog. Hvad laver ham derovre? Hvis han krydser motoren, så gærer man både. Det gør han. Jeg kigger lige her en gang her. Så kan jeg se, hvad der sker. Og skal jeg grine? Det kan jeg ikke gøre, når jeg er inde i den her, mand. Er det den der hedder Neil? Ja.
5, der så... Selv mening. Han er bragt til standsning og stoppet. Han hørte mig ikke på grund af for høj musik. Og derfor stoppede han ikke første gang. Skal jeg bare give ham en bøde for måling på 189 km i timen? Det er hans bil og det hele. Og han ja, selvfølgelig, det. Selvfølgelig. Det er i orden. Åh, nu skal jeg simpelthen ikke huske, hvordan fandt man udregnet de der bøder der. Undskyld, hvad laver du ude på motorvejen? Kan du se at komme ind med dig? Og se at køre videre med den bil, jeg giver dig en bøde for at holde på motorvejen? Jeg har et dødsønske. Jeg har... Hallo, herr betjent, jeg vil gerne dø. Har du den hurtigste måde, man kan gøre det på? Ja, jeg kan hjælpe dig lidt på vej, hvis det er. Fordi den hedder, du kommer og blander dig noget, du ikke skal blande dig i. Jeg blander mig ikke i en skid. Jeg har et dødsønske, og så jeg, der var kaos her. Så jeg tog chancen for at hoppe ud foran en bil lige her. Okay, du går og træder om på en mand, altså helt seriøst. Kan du ikke bare smutte videre? Der ligger ikke nogen her. Han ligger om på den anden side af bilen. Ja, det gør han ikke på, hos mig. Prøv at høre, goddag, mit navn det er Jordan, jeg er moderator på søvn. Jeg beder dig om at forlade stedet, eller hvad med blandt andre folks RP. Hvis du ikke forstår det her, så smider jeg det ud af serveren. Wow, jeg... Nej, du hør, Bas, du skal ikke diskutere det med mig. Nej, jeg vil heller ikke diskutere. Så smut. Det var da utroligt, mand, han bliver ved. Utroligt det der, altså. Hvorfor gemmer hun sig om bange eller et eller andet? Det går nok ned, når man ikke kan komme ind. Er det med ret med kalde? Er det ham, jeg ser hun på i går? Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Hvad er LH Tennis? Yder, er der hele tiden nogle ambulancer på? Der er ikke en eneste på. What the? Hvor er det ærgerligt, jeg ikke kan hjælpe manden. Altså, han kom i gående stille og roligt overblev. Nå, jeg vil se, hvem det er, han er, altså. Jeg kan ikke gøre så meget ved at hjælpe ham, desværre. Men jeg har lov til at se, hvem det er. Nu tager vi lige et screenshot af det på den her måde her. Nu er jeg bare nysgerrig, hvad han har på sig, ikke fordi jeg har brugt det. Han har faktisk en combat-pistol på sig. Den her har jeg faktisk lov til at tage, jo. Jeg har lov til at konfiskere den, men jeg kan ikke gøre noget ved andet end at konfiskere den. Det har jeg lov til. Så kan jeg gå og tjekke, om det er hans bil. Det var da en utrolig fæng mand, ham der. Dem er der mange af. Du har bare ikke mødt dem endnu, så. Ja, jeg mener, det er dejligt, når de spiller med på situationen, ikke? Og lever sig ind i den. Det er det, jeg mener med. Jeg synes, det var sgu en herlig. Det var sgu god oplevelse. Lige præcis. 24.03 fortsætter sin patrulje. Jeg har faktisk glædet mig meldt. Jeg har et trafikuheld med en mand, der blev kørt ned. Så du faktisk fra sådan det? Det var lige over for dig, det var der holdt. Nå, men der var alle de der biler, jeg tænkte også... Jamen det er jo fordi, at han stod og tog bøde af det, så ville jeg køre og give ham en bøde for at parkere på motorvejen, for at holde i nedsporet, og gå over motorvejen, altså han hedder Stor Signeren på Tifretning, hvorefter han gik over til mig, så ville han køre ned og blev slået ihjel. Der blev kørt ned, eller? Ja, han blev kørt ned af en civilvogn og blev slået ihjel, så jeg står ved ham, men altså jeg har ringet efter en ambulance, men der er ikke nogen. Har du brug for noget backup dernede, eller har du... Nej, der er bare totalt kaos, altså. Jeg kan godt se, at det kommer her. Jeg stopper trafikken, så der kommer flere ind og bliver blandt ind i det her, eller hvad? Jeg har stoppet trafikken. Nej. Undskyld, lad, vi har et trafikuheld. Kan jeg bede dig om at køre videre en gang, og så lad være med at køre en udspor? Jo, tak. Men
Ja, jeg kan også se, hvad du mener med det her, grundet kasser. Undskyld, hvad siger du? Jeg kan jo ikke rigtig. Nej, men så må du vente til, der bliver åbnet. Hvad er du regner med? Ellers så må du køre en anden vej. Jamen, jeg kører tilbage mod byen. Ja, det er jo. 423. Hvad sker der? Det den lille tyde, danskerne har også på motorvejene i virkelighed. Jeg skal den vej! Men der er sket et uheld, der er nogen, der er kommet til skade. De er fuldstændig glade, de skal bare derhen. Og de skal helst ikke køre omveje, altså. Hvor kører den egentlig hen? Altså, jeg kan ikke forstå, altså, jeg kan prøve noget, men jeg er bange for, at hun stiger ud af bilen, hun er allerede i panik. Jeg må lige se en gang, hvad hun siger til det. Okay. Det er træls, når det sker. Det er rigtig træt, man lige har fået. Wow! Altså, jeg vidste, hun kiggede ud af bilen. Faktisk, hvad man kan tage en del gang. Åh, væk! Det sker faktisk ikke så tit, hvad sådan har. Slap af! Fint, 703 kører til PD'en nede i byen. Jeg skal lige have fjernet den bil, der holder dig dummer sig der. Jeg skal lige have lært noget meget sådan noget. Og så kan hun også bare køre den ud. Kaos! Det gør jeg også bare roligt. Det er derfor, jeg mødte dig, at jeg kan have studiet. Ja, lige tænd noget bag. Det gør jeg. Så skal jeg lige skønne den. Altså, prøv at se, om jeg kan få de der biler væk. Hold dig klar. Ja, jeg skal bare lige genstarte det her. Jeg skal lige have flyttet min bil lidt. Den er ikke altid, jeg kan finde tilbage til PD. Den holder for meget. Så man når det. F3 travel. Det når jeg ikke. Du siger bare selv, når du er ude. Det gør jeg. Der er lige ved 31 vinden nu, så jeg går bare. Hvem bil i garage er nu ham? Yep. Er han sted til himlen, eller blev den... Hvis det var lidt skønt, eller jeg kunne, så tror jeg godt... Jeg tror, han har sted til himlen. Hahaha. Ej, hvor den smadrede de der NPC'er der. Det er også irriterende, at man ikke kan stille sig hen med den der, ligesom at sige... lave sådan en, som kører videre i stedet for, ikke? Nå, jeg er blink på. 403 minutter, så off-duty for nu, jeg skal lige have en aften snart, så det kan være det sidste endnu. Det er modtages. God spiser. Det håber jeg. Først og god arbejde. Jo, tak. Ej, hvor det klør. Og jeg er logget nu. Jo. Jeg kan ikke køre videre med den her smadrede bil her. Så ingen EMS'er på. Ej, hvor surt. Men okay, det var lidt synd for, at han blev kørt ned. Han slap jo lidt for noget bøde, fordi... Nej. Jeg mener, det er 2.000 kroner bøde for at stoppe nødspor. Bevæge sig over, han hedder... Vejen, det er 750 kroner plus fartillæg. Stor fotografer på den afstand får han ikke noget for. Så han har nok fået en bøde på en... ja, en omkring 4.000 kroner eller sådan noget. For det der. Men det er lidt sjovt med ham, der kommer og blander sig, fordi han er faktisk gammel betjent. Så jeg forstår ikke, at han gør det, når han... det er godt, at han måske ser, at han hedder person et andet sted, men... jeg holder der nok af en grund, ikke? Ja, det er ikke tæt med sindssygt. Så jeg forstår ikke det der med, at man... bare fordi man ikke er politiet mere, så... er det okay nu at være regelbryder og sådan noget? Jeg synes, det er underligt.
Hej DS, jeg kan aldrig huske, at det er udtalt rigtigt, men det er lang tid siden. Håber har du det, har det godt. 24.04 til Send melding, 24.04. Hvad hedder det, skulle jeg måske smide på, træerne, der er dog kun tre inden, så hold stil på det, vi laver. Vi er kun tre her, så hvis du går herfra, så dur det ikke. Jamen, jeg er alligevel ikke inde på, jeg kan ikke komme ind på sjøen nu. Nå, så skal der står der on-duty, så du skal ikke sidde og være i radioen, som om det er on-duty. Skal du huske, at du skal off-duty, du stikker på serveren? Jamen, det har jeg godt. Men altså, hvis du har lyst til at hoppe ind på server 3, når du lige kan komme ind på server 1 og ja, hjælpe. Jeg ved ikke, om du, hvad du kan lave derinde, når du er jeg alene. Jeg tror, jeg er på vej ind. Men nej, så længe vi ikke er 3 på en server, hvor der er mange fyldt op, så skal man prøve at give det i hvert fald en op til en halv time, jeg siger, for at prøve at komme ind, for det er jo vigtigt, at der kommer tre på, ikke? Ja, minimum. Det ved jeg godt. Nej, jeg røg skud igen. Giv det en chance. Vær lige sød og skrive off duty, indtil du kommer ind og er klar. Det har jeg gjort. Der står on duty. Nå, ja, okay. Det er heller ikke rigtigt, man beder folk om, at han hedder husk at tjekke TeamSpeak, om der er nok betjente på, før man gør noget. Og så sidder de og kigger og kan se, at de er betjente på, men de kan stadig ikke gøre det. Så det er lidt ærgerligt jo. Desværre er der ikke kommet sådan et system med endnu, men man kan kigge her, hvor mange der er på, men jeg glemmer det. Jeg skal have skrevet ind som et forslag. Men det er meget langt, det jeg er i gang med. Jeg har skrevet noget ned, nemlig. Nu må jeg lige se, at jeg får taget mig sammen til at gøre det. Hvor mange er derinde, hvis du bladrer? Nå, men der er fyldt. Der er 32, den er fyldt, søveren. Jeg mener, at du er tæt. Du kan se det på, eller du kan se det inde på forumet, jo. Hvis du går ind på, på forumet, Dansk Poplab, så kan du se på forsiden, når du scroller lidt ned. Så står der, at server 1 er fyldt op, server 2 er fyldt op, og der er 3 på server 3. Men det er fint nok til at spørge, ja, det skal I altid være velkommen til at spørge herinde. Det er slet ikke noget problem. Au! Okay. Nå, men der er 2 fyldte server, og nummer 3 server i gang med at blive fyldt op. Det passer meget godt med tiden. Ja, det passer meget godt. Klokken bliver hver 8. Omkring ved en halv ni tiden, mellem 8 og 9, så plejer alle 3 server at være helt fyldt op i hverdagen. I weekenden, der starter det allerede ved en eftermiddag. Det går ikke sidder med mig stærkt i weekenden. Knald siger det bare, så serverne bare fyldt op og sådan, okay. Ja, okay, tæt, ja, sådan er det jo. Ej, det er vel ikke fordi, du er et andet community, det er vel fordi, man har gjort andet, end at bare være et andet community. Der er meget vand, jeg har, men okay, jeg bruger også mere vand end det andet. Okay, jeg ved ikke noget om det, Ted. Jeg har ikke sådan noget med det at gøre overhovedet. Ja, men jeg tror, jeg ved ikke, Ted, men jeg tror ikke, det er sådan, det hænger sammen. Jeg tror, der er mere i det. Men det behøver vi ikke at sidde og snakke om på streamen. Det skal man næsten snakke med dem om i stedet for, jo. Men ja, det lyder underligt. Thank you.
Okay. Pas. Det ville jeg have gjort, men det nåede jeg ikke. Nå, dammit, mand. Åh, det var det, jeg sad og lavede, da jeg lige så klokken løbe frem, og jeg sad og lavede det her jo. Som ikke er færdigt. Det første, der er sådan en hel masse justeringer til det, der skal laves. Jeg ville også have ændret alle de der topgrafik og alle de der ting. Der er simpelthen så meget, jeg skulle have lavet, men tiden løb simpelthen fremme i dag. Jeg sad ellers... jeg ved godt hvorfor, det er fordi, jeg har siddet og taget en hel masse support, så jeg har hjulpet folk og sådan noget, så... Så det er jo fair nok, de skal jo have også hjælp, jo. Så lige pludselig lå tiden simpelthen fra mig. Og lige pludselig kunne jeg bare se, at den var en hedder 6:30, og der var aftensmad, og sådan, åh, hvad stress! Tror det er kun mig, der synes, det er dejligt stille lige nu, Skift? Jeg tror bare, fy, at der ikke rigtig er nogen inde. Søren er fyldt. Jamen, så altså... Hvad mener du inde på radio, eller? Jamen, der ikke er nogen, der skal lave trafikstop, nogen meldinger med, nogen, der skal eftersættes, nogen, der provokerer, nogen, der skyder, nogen, der... Jeg får ingen meldinger overhovedet, Skift. Nej, der er faktisk rigtig stille. Jeg kører rundt og gik. Ja, det vil sige, jeg lægger også bare cruiser rundt. Der sker intet. Er det lige før, det er så stille, at det er det kedeligt? Nej, jeg tror det er, fordi folk er dem, som laver alt det der ballade, hvis man kan sige det sådan. De sidder på server 2, for den er også fyldt nemlig. Ja. Og der sidder 6 betjente på server 2. Ja. Kan man så undre sig over, hvorfor de sidder 6 dernede, og vi kun er 3 her? Ja, det kunne godt være lidt underligt. Altså, de 5 er fint nok, men det er fint nok, de 6. Det er kun én fra, så det gør ikke det store forskel. Vi kan alligevel ikke få 5 herinde alligevel. Nej. Tre nok, det er svært. Ja, sådan er det. Det er fint nok, så får vi lidt pause. Jeg synes også, der var meget gang inden lige før jeg kom ind. Ja. Ja, men vi sad jo kun i elever inden, altså. Det er sådan noget. Ja, men hvordan går det? Jamen altså, jeg vil sige... Jeg klarer mig egentlig fint nok. Okay. Jeg er rimelig kvalificeret til forvejen. Ja, det er jo... Det vil jeg ikke blande mig i, men det er jo det er, hvad du mener. Ej, driller. Ja, jeg kan i hvert fald lidt. Altså, det er i hvert fald en af grundene til, at jeg fik lov til start, tror jeg. Aner det ikke. Ingen idé. Undskyld mig. Er du tjent? Jeg blev i hvert fald også spurgt i dag. Nu prøver jeg at drille. Er det 24? Fordi han hedder... Så må du godt køre lige. Jeg har lukket rådet, jeg hører musik. Jeg kan altså ikke høre, når jeg sad i en bil. Undskyld, sagde du noget til mig? Ja, jeg snakker til dig. Nå, okay, men det kan jeg jo ikke høre gennem rådene. Jeg sad og hørte musik. Nå, jamen jeg står bare her og råber og skriger. Okay, ja, det er der ikke nogen grund til, jo. Men jeg ved ikke, om jeg skal melde det til dig, eller om jeg skal gå op på politistationen, eller om jeg bare kan melde det til dig, fordi der var en stor blå kassevogn lige før. Kasseagtig vogn, jeep et eller andet, der troede os. Affyrer skud efter os. Okay, men det kan jeg godt se. Har I ikke blevet ramt eller noget? Nej, det var ikke den her bil, vi kørte. Nå, okay. Der kørte vi en anden bil. Det skete for et stykke tid siden, jeg var oppe på politistationen. Du sagde en blå van? Ja, en blå... Ikke en van, men sådan en firehjulstrækker-agtig jeep. Okay, men kan du huske... Var den høj, lang? Hvornår er det en, der er med på... Den er høj og lang. Ja, den er høj og lang. Og jeg havde den sådan nogle udstødninger, der stod op lige bag førerkabinen på den. Det var sådan en hummer-agtig en. En hummer-agtig en? Okay. Slide door. Ja, hvor der var sådan en slide door. Sådan en slide door i siden, man kunne slide op. Jamen, det er en Rumpa Deluxe. Den havde også sådan et reservehjul bagpå, ikke også? Jo, det tror jeg. Ja, det er en Rumpa. Det er en Rumpa Deluxe. Den kender jeg godt. Men den var blå, siger I? Ja, den var vist blå-lilla-agtig.
Okay. Jamen da, jeg sender en efterlysning ud på den. Tak for det. Men I er okay og sådan noget? Ja. Ja, vi er okay. Vi blev heldigvis ikke ramt. Det var fordi den der bil, I kører, den har jo fuldstændig smadret sideruder, jo. Så hvad er der sket med det? Eller er det kun mig, der ser det sådan? Nej, sideruden er smadret. Der er ikke noget med den her. Okay, hos mig, der kan sideruden smadret herovre. Det var da mærkeligt. Nå. Jamen, det må du få en mekaniker til at kigge på et tidspunkt. Det var bare mig, der var bekymret. Jeg har en mekaniker, så den fik jeg lige. Det var en god idé. Nej, jeg kunne lige ind i radioen og melde en efterlysning på en Rumba Deluxe-enhed i sådan en blå lille farve, som har troet folk. Ved du, hvad troede de med? Jamen, de sagde bare, at vi skulle komme ud af bilen, og så sigtede de med våben på os, og så kørte de. Okay, kan du huske, hvad for nogle våben de sigtede med? Var det håndvåben, eller var det maskingevær, rifler? Jeg tror, det var maskinpistoler, var det ikke? Jo, jeg har set med maskinpistoler og AK's og sådan noget. Okay, du har så store våben? Jeg har et par gange. Ja, det er, de er ikke sjove. Jeg har været inde sammen med en anden betjent, og han turde ikke at gøre noget ved dem, fordi jeg var alene på serveren. Ja, okay. Jamen, jeg sender en efterlignende tur og kigge efter den. Tak skal I have. Jamen, det var... Jamen, selv tak. Bare også. Ind til 02. Jeg har en F-løsning på en blå lilla Rumba Deluxe. Der skulle være flere personer i den, som har troet nogle andre personer med store våben. Nok AK-7 før skift. Så kommer 2.000 kroner spørgsmålet. Ved I, hvad det er for en køretøj, jeg snakker om? Ikke rigtigt. Okay, en rumpo eller rumba, eller hvad den hedder, det er et lux. Det er ligesom sådan en offroad van, hvor der er sidedør, der kan åbne med et reservehjul på bagsmækken. Ja. Og den er så blåt lilla, den vi efter. Der er røveri i gang, ja. Alle ledende kører til røveri. Det er følge reglerne, der må de ikke lave rædderiet, de skal være fem, vi skal være 5 betjente på, vi er kun 3. De skal også sende en information om, man hedder, om de vil lave forhandlinger ej. Der er så til syden nogen, der ikke har læst reglerne. Hvem er der overhovedet nok til, at de må lave røde? Nej. Og de skal også, ifølge de nye opdaterede regler, så skal de sende en information til partiet, om de ønsker forhandling eller ej. Så ja. Nu går jeg op og skal... I skal nok finde på den der dør, men jeg går altså ind og skyder dem. Ja. Jeg har... Så sørg for at holde ryggen på ham. Vi mister 3.745. Det er bare aldrig, man gør noget der. I må ikke gå for tæt for mig, fordi så kokker I mig noget, hvis der lige pludselig føler, at I skal skyde. Ja, selvfølgelig. Sluk sirenen. Er min ikke sluk? Hvad? Og en anden, der er sirenen på. Hvad? Prøv lige at gå ind i bilen og trykke Q. Jeg kan ikke se nogen derinde. Nej. Det kan være, at de står og hylder nede. Den første, der skulle kigges for serveren af, han har ikke fulgt reglerne.
skal lige have navnet på den næste også. Ja, jeg prøver at se hvem det er, så lige kom til. Så kom jeg ind i en 24-0-4-8. Eller, nej, jeg kan bare sige det en. Jeg melder mig til tjeneste. Jeg er på arbejde lige. Der. Ham den ene, der skal mig ned Dubs. D-U-P-Z. Kan I måske fortælle mig, hvad der, hvad der sker? Så meget der kun er kan se i det på den sidste. Ja. Kan I måske fortælle mig, hvad der sker, for det skal jeg lige hurtigt komme hjælp. Nej, vi døde, og du må ikke komme ind og hjælpe. Du, så er du heller ikke læsreglen, så skal jeg også kække dig, jo. Jo, altså, jeg har. Okay. Når du joiner søvn, og der er i gang med en røveri, må du så komme og blande dig? Nå, nej, selvfølgelig. Nej, det er nemlig, står nemlig rent, at du ikke må. Du kan desværre ikke se ID'et på den sidste. Hvad de har gjort forkert? De laver et røveri, og ikke følger reglerne. De har ikke læst reglerne, fordi så ville de slet ikke have startet røveri. Der var kun 3 på arbejde, det vil sige, der var kun 2 på arbejde, men så havde 3 i radioen, og man skal være 5. Plus, at de skal informere os om de vil lave forhandlinger, ikke lave forhandlinger. Så jeg går ind i banken med trukket shotgun, som jeg vælger at gøre for at finde ud af, hvad der var galt. Hvis der stod en person derinde, havde jeg ikke bare skudt om. Hvis han har haft et våben i, så havde han ikke gunpointet mig. Så har jeg råbt ham an og bedt ham om at tage og fjerne våbnet. Og så havde jeg ligesom fundet ud af løsningen der. Men det er det, de bare skyder. Så, jamen, så er det ud. Hvorfor fuck blev jeg smidt ud? Okay, nu snakker han OC. Hvis han er utilfreds, kan han komme på TS, så kan han få det oplyste. Hvad kom du til at skrive? Nå, caps! Hvad var det hed? Jeg bliver rigtig upopulær på det her, men hvad jeg skal gøre? Jeg fik det vide tidligere, det var sådan, jeg skulle gøre det. Hey, wake up. Der. Hvor sidder han henne? Nå, dernede. Nå, der er dem. Det er dem der. Okay. Da-da, na-na-na-na. Jeg skal lige åbne mit dokument her. Trykke den. Jo, der er det. Det er den her.
Victor. Vi har fået ud af admin, der skal have 3 patienter på for at lave juridrøveri, men så synes jeg, man skulle tage og læse reglerne. Og det synes jeg, den admin så skal gøre. Fordi der står uførligt. Nu skal jeg lige have oplevet min mus af. Den er selvfølgelig ikke der, fordi jeg ligger der og er død. Forum. Regler. Søgeregler, bla bla bla. Bankrøgeregler. Der bliver den, men der står også hernede. Overstående gælder også for butikker på nærtiden. Det står der under, den hedder bankrøgeri under stykke 5. Paragraf 15, står der overstående regler, gælder også butikker på nærtiden. Så står der, I må maks være 5, eller maks være 6 til at lave bankrøg. I skal være med, der skal være mindst være 6, undskyld, der skal være mindst være 5 betjente på arbejde, når man udfører et røveri. Så står der så videre, ud af den hedder... Hvor var det, det står henne? Hvis I har en fald, skal I skrive det på tide, så de er klar over det. Ja, så tror jeg, den er det rigtigt. Der fik jeg nemlig andet at vide. Jeg kan også se, det står der ikke, men jeg fik at vide, at man skal fortælle på tide, når man laver røveri og uden så hvad, om man vil forhandle eller ej, sådan så politiet ved det. Fordi jeg gik jo ind for, ud fra, eller jeg gik ud for noget, jeg gik ind for at undersøge, om det kunne have været en fejl jo. Og jeg kunne ikke se nogen derinde, det så jeg også, hvis I kiggede med. Jeg stod og kiggede, jeg kunne ikke se nogen. Og først da jeg går ligesom for at gå længe ind for at se, om der står en rundt om hjørnet, måske I er bange med hænderne over hovedet, så blev jeg bare skudt. User joined your channel. Så sådan er det. User disconnected from your channel. Hvem joiner alligevel? Nå, det er jo. Jeg må op på hospitalet. Tænk en masse penge med sig der. Dejligt! Til 24.04 her. Jeg har lige stoppet en motorcykel her. Jeg kom med udrykning på hen imod stripperklubben, fordi at der var, hvad hedder det, slåssekamp derovre. Så motorcykelen kører så over rødt, og han begynder sig på, at jeg ikke havde blink på alt. Jeg tror, han blev lidt sur over hans motorcykel i stykker, da han kørte over på det. Og der er langt frem. Men altså, det er ikke rigtig et problem. Hvorfor skal jeg så langt forklare videre, okay? 24.00, som der er for i dag. Det er on, vi ses. Jeg synes. Men Victor, hvad for en admin har I fået det videre af? Fordi jeg har fået videre en senioradmin her i dag. Og det er jo ligesom det, der er problemet. Altså, hvis du har snakket med en admin, og han ikke er oplyst om det, så må jeg jo sørge for at informere mig, at der er en admin, der fortæller folk noget forkert noget. Men altså, jeg har fået at vide, at jeg skal gøre det, så jeg gør det bare. Det er ikke nok med bare at snakke om tingene mere om bare. Jeg forstår det ikke helt. Jeg lærer nok aldrig at forstå det, men altså sådan er det. Det gider vi ikke at bruge tid på. Og jeg har fået at vide, at straffen er hård nok at kigge folk, når de ikke følger en regel. Når deres søvn er fyldt. Jeg vil egentlig bare hellere have snakket om det. Og hvis folk så kan forstå det, så fortsætter man med at have det sjovt i stedet for. Men altså, det gider jeg ikke bruge tid på. Jeg troede, jeg sidder der hele tiden. Hvad siger du, Blomst? What? Ja, du snakker bare sådan, troede du sad her eller andet. Nå, nej, det var fordi, at jeg... Ja, det skulle ikke. Lige pludselig så er alle for min server bare left. Jeg skal nok lige gå væk fra den her kanal igen, undskyld. User left your channel. Jamen, Victor, det er også der, vi ikke gider at gøre mere ud af det, altså. Det er også der, vi hellere folk kommer ind og snakker med mig, i stedet for, fordi jeg føler, at jeg får mere ud af at snakke med folk.
Fordi hvis det så gentager sig, så når jeg ved, at jeg har snakket med folk, fordi det skriver jeg faktisk ned. Jeg har sådan en log, jeg skriver ned i, hvilket det er sådan, jeg gør det, fordi jeg har lidt problemer med korttidshukommelse med en visse ting. Og så synes jeg, det er fedt, at jeg kan skrive sådan nogle ting ned. Og nu har jeg snakket med ham her, og snakket med ham her, og hvis jeg så gentager sig, så ved jeg, at han har været ligeglad med, hvad vi har snakket om. Og så kan man tage det ud fra det, ikke? Men det står heller ikke rigtigt, fordi jeg fik at vide noget, der ikke står nemlig. Det skal jeg altså lige skrive ned, fordi det nytter ikke noget, det der. Det gør det simpelthen ikke. 2104 anmoder om at pet. Der er en bil, frifod, der bare kører. Hvor kører der henskift? Hvad hedder det, ude ved, jobcenter. Du skal være helt sikker på, at der ikke er andre til stede, hvis du skal pitte folk. Der må ikke være nogen til stede overhovedet skift. Det var forkert det der. Jeg bliver ved med at gå ned i det forkerte dokument. Jeg har simpelthen så mange dokumenter altså. Jeg har givet dem titler. Hvad var det vi blev enige om? Jeg skulle skrive det der med at jeg havde fået at vide at Jorden, jeg har en, der er koblet. Vi fik hans tag-nummer. Jeg ved ikke, om du vil gøre noget. Jeg kan ikke gøre noget ved det, chat. Du har ikke nogen beviser. Jamen altså, er det ikke bevis nok, jeg har set det? Nej. Okay. Jeg er ked af det. Jeg kigger ikke folk på den, her på den grund, så jeg kan ikke tilbåde hen til dig for at følge dem eller se, om det er rigtigt. Det eneste, du gør, det er, at du skal huske hans ID, og du må gerne oplyse, hvem det er, sådan, så vi kan holde øje med ham. Det er 200, altså jeg så kun hans tag over. Det er 295. Er der ikke nogen, der har? Eller så kan jeg ikke finde det. 295, er der ikke nogen, der har det nummer? Er der ikke? Nej. Nå. Der er en 296, men allerede her har, kan du ikke huske det rigtige? Jeg synes bare, at ja, der er yeah. 95. Det kunne være, fordi der stod i... Nej, der sad to i bilen, der stod i... Ja, okay. Et rigtig godt råd, ikke også? Yep. F12. Lige snart du ser hans nummer, F12. Fordi yep. Så kan du kigge på det screenshot, hvad han faktisk havde nummer. Ja. Men det, I skal huske... Hvordan mener du... Prøv at forklare mig, hvorfor du mente, han kom bag det. Fordi der er mange nye betjente, som mener, det kom bag det, når det ikke er det. Hvad hedder det? Han kører ind foran mig ved garagen. Og han, sådan, da han fandt ud af, at jeg ikke gad til at køre efter ham, der hvad hedder det, kørte han tilbage igen, og så kørte han foran mig. Ja, men så er der slet ikke nogen tvivl. Og så stak han af, da der på så ville efter ham, ikke også? Mig. Nu sigte de på mig med en AK, inde i bilen, når jeg er i bilen. Han skyder på mig nu. Må jeg godt køre ned? Nej, det må du ikke. Du skal have en TD-nummer. Jamen altså, jeg blev dræbt af ham, bare fordi jeg kørte efter ham. Ham, det er... A over en A-dollar AP rocker. Ja, det er ham. Han tager en politibil nu. Okay, hvor er du henne? Jeg er ved der hvor man laver det som. Eller der hvor man sælger det. Okay. Skal jeg lige sige til dem, de skal blive der? Nej, de behøver det ikke. De kører nu. Der kører sikkert sort, det er jo... Mercedes bagved, det er den jeg øverste. Probably
spørgsmål mere til en RP? Nej, vær nu stille. Jeg sidder og eftersætter ham helt vildt. Stille og roligt, la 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 la. Den trækker frem og stille og roligt nu, det er ikke i orden. De der NPC'er, de ødelægger det helt vildt for mig nu. Hvad laver den? Laver den? Nå. Vi ved, hvem der stjal bilen. Så gør vi sådan her. Ham der. Der stoler jeg altså på min betjent der. Hvad vej mod han har kørt. Grunden til, at han blev kigget, det er fordi han hedder... sigter på en betjent, skyder en betjent uden nogen RP-mæssig grund til det, og han stjæler en politibil uden nogen RP-mæssig grund. Nå, jeg vil... Da jeg ud af bilen, så havde jeg sgu ikke våbnet frem, selvom jeg havde sat den til at skulle gøre det. Så da jeg kom ud af våben, og han egentlig så nåede at flygte, så jeg har kigget ham. Du ser ja, bare sådan noget, hvor fanden din bil er henne. Jeg så det godt, jeg sidder stille. Du ved, hvor fanden han har kørt hen, hva'? Ja, jeg ved det sgu ikke. Men det var utroligt, jamen det er fordi, jeg tror, fordi jeg kan passe lidt på til... Og ikke tilsidesatte andres menneskers liv eller mit eget, og så fik han sgu lov til at stikke fra. Men jeg fik ham til sidst, til bortfra, at jeg ikke fik blokeret over for ham ordentligt. Men det var fordi, han kørte politibil. Jamen han var virkelig dum, at han kørte ind det der sted der, hvor der var løb. Jamen jeg tror, det er fordi, jeg havde slukket sirene, så jeg tror, han havde kørt for ham. Der er mange, der ikke kigger. Hvis du kan se min stream, så kigger jeg jo heller ikke særlig meget bagud. Og det er det, man nogle gange skal tænke på, når man eftersætter nogen. Så det er ikke sikkert, at de har hørt en eller set en, fordi du skal blive lidt tæt på dem, før de registrerer det politiet efter en. Ja. Hej Oliver. Det interesserer mig bare, hvor pokker han har kørt hen med den politibil. Det var lidt ærgerligt, jeg ville ellers godt have fanget ham på normal vis. Det var lidt ærgerligt. Nå.
Altså hvis du støder det på din multibil, så må du altså lige se til, for jeg ringer til mekaniker pænder med indpam, for jeg aner ikke, hvor den er henne. Nej. Er det RP stadig, hvis man tager en ny multibil? Ja, du kan ikke gøre andet, jo. Nej. Og er den der grå bil, der lige bliver forbi, jeg ved godt, man ikke må stige til tvivl. Jamen, så det prøver jeg ikke til noget. Det var noget andet. Det var en mod admin sag jo ikke, fordi han sjældent på sig ville nogen appe med til grund. Han stikker en AK-47 i hovedet på der skyder der uden nogen grund. Og det eneste og han plus han startede med copbait, ikke? Så det var ligesom tre ting han gjorde, ikke? Ja. Man ind. Hvad var det, han hed? Han hed noget med Rocky. AS dollarne. A dollar. Et eller andet ROC. Kunne I det finde ud af lige om lidt? Kicked for cop bait skyde. Så er jeg vågnet op igen. Kan du huske hvad han hed til at starte med? Han hed A dollar AP, sådan der. Ja, han der stod han løftet. Ej, det mest træls er at være politi, det man dør hele tiden. Man burde næste have en death counter. Altså, jeg har estimatet 50% ud i dag på min stream. Da jeg startede med stream. Men det jeg har skrevet ned med at kigge dem for, det er copbait, skyde en betjent med AK uden grund, tage en politibil, køre med mere end 200 plus i byen. Ja. Og det er fire forseelser. Ja. Nu har jeg ikke banknappen, men hvis jeg havde det, så var han blevet bandet. For det er på de her forseelser her. Jeg har ikke engang ville, at han kunne få lov til at blive bandet med det, der hedder, han kan søge om on-ban efter x antal dage. Ja, det er det der perm-ban. Han har ikke fået perm-ban. Han har fået en ban med mulighed for... Perm-ban for mulighed for at blive on-banet. Der er også en perm-ban, hvor der ikke er nogen mulighed for at blive on-banet. Det er bare, der er no mercy lige meget hvad. Det er som alt for, men der skal virkelig være en grov forseelse, hvor du får det, ikke? Eller hvis det er, du blevet bandet tidligere, stadig ikke har lært noget af det. Hvor man on-banet og så, du ved ikke. Ja, er det ikke noget med, at man har sådan tre forsøg? Altså første gang får man højt løftet fingre og fjernet alt. Ikke hvis du læser gang. Reglerne. Nej, jeg synes bare, at det er det. Altså, ja, men det vil jeg godt. Men ifølge reglerne står der højt i tydeligt urlæg. Første gang bliver du en hedder, så bliver du reset. Ja. Jeg har ikke hørt om nogen, der har blevet det endnu. At en af mine venner, han brugte bil og smadret. Han blev sgu reset. Efter det, så har han ikke rigtig spillet på søvn. Nej, men så har man jo ikke været interesse i at spille på søvn, fordi det er også det, jeg føler lidt. Der er for mange, der spiller på søvn, der ikke spiller med app-mæssige ting. Hvor der er okay. Jeg er lige ude af bilen og flytter en bil, der holder op her ulovligt parkeret. Ja. Hallo? Når folk de går helt amok, bare med det eneste far. Hvad holder du her for? Så det er folk, der ikke rigtig gider at blive så vildt, så bare det ikke spille noget i tørre. Kan du ikke gøre noget? Prøv at gå ud af bilen en gang. Jo, selvfølgelig. Prøv at gå ind i bilen igen og se, om du kan flytte dig nu. Svar for helvede, nu kan jeg. Nå, men super, det er helt okay. Det er, hvad der sker. Men kom godt videre. Pas godt på dig selv. Fint nok altså, det gider vi ikke at gå så meget op i detaljer altså. Crashing. Du kørte mod færdselssindet retning. Er du meget undskyld? Ja, lige det der. Jeg er nogenlunde til at køre bil med så voldsomt. Nej, men der, du havde udrykning på, og det var ligesom fordi der var slåskamp, ikke? Du skulle hurtigt frem, så fint nok.
Det bør man ikke gøre, men det gør vi også, men ikke bare for et slåskamp. Det er mere, hvis det er sådan, man skyderi for eksempel, så er det fuld knald. 24-04 her, der er en, der bare går og slår folk ned. Det går nok en PC'er med det. Jamen, det er nok selv udenom det, men du må tase ham, fordi han stopper ikke, den civile. Så man ikke noget mad og vand? At folk, nå nej, jeg har været død jo! Da-dum. Nej. Seriøst, vil man ikke være reply-knap med på her? Er det ikke logisk, at det der er en reply-knap? Er det fordi, jeg ved for meget om tingene, eller er det ikke mere logisk? Niklas, det er der ked at høre. Bum! Og så nogen, der vil køre dragbøds i lufthavn, så må jeg heller lige køre derud og se, om forhånden er i orden. 24.04 til PO, det kan du måske komme herhen. Jeg er over ved garagen. Hvilken årsag får jeg faktisk på vej ud til noget andet? Der holder en bil her. Og jeg er bange for, at han kommer og gør en bil. Der holder en bil, og hvad siger du? Ja, altså jeg står og holder ham der tilbage, der gik og lavede det herværk. Og så kommer der hans kammerat. Han er kendt for at være virkelig voldsom. Men er jeg på vej? Ja. Men nej, det vil være, at du bliver bare. Så jeg tror det er vigtigt, at du er i gang med. Men det er det ikke nødvendigt. Jeg var bare ud til lufthavnen for at sikre mig, at forhånden var i orden med det drag racing, de snakker om derude. Nå. Så der kører jeg ud nu. Ja. Åh! Flår der lige en bil hen over hovedet på mig der? Fuck, han er smæk på. Her til
Selv med ind. Hvad er bøden for herværk? 2500. Jeg tjekker lige på en til, lige et øjeblik, så tjekker jeg. Ja, jeg kan vel ikke finde noget. Så må du godt lige sige, hvilket paragraf det skal stå i. Altså, du kan jo søge med Ctrl F. Kan jeg? Det er under ignoreret politisk henvisning, når der er herværk, det er 3.000 kroner. Okay. Og er det ikke noget med, det er 1.000 kroner for, hvad hedder det, at være stødende over for andre folk? User joined your channel. Tjent. Det er en ved BMW, der skød ham der. Nå, han har skudt ham der, det kan jeg ikke se. Jeg kan bare se, han ligger her. Jeg kan ikke se noget blod eller noget. Nu kan jeg sikkert se en motorcykel, der kører oven i hans fødder, altså. Hvad sker der? Kan du ikke lige fyre din motorcykel lidt og respektere folk, der ligger døde? Undskyld mig, men jeg tror, det bugger lidt for begge vores skærme. Ja, men så må du lade være med at køre så tæt en anden gang, altså. Jeg fandt ud af, at det er det, der er upassende opførsel. Så nu er jeg bare sur, fordi der er en eller anden stakkels mand, som han hedder, er kommet til skade, altså. Er det ikke sjovt, man er sur, fordi man prøver at hjælpe en mand, der kom til skade? Jeg forstår det ikke, altså. Jeg prøver bare at hjælpe den stakkels mand. Må vi ikke holde et drag race eller noget? Jo, men du skal bare lige snakke med mig, så får du lov til det af mig. Det var derfor, jeg kommer ned, nemlig. Men jeg har lige den her, så skal jeg, har de ham her, så skal jeg nok komme ind til dig. Jamen, jeg har to biler, jeg gerne vil. Jamen, I kører bare drag race. Altså, hvis du mener, at forholdene er forsvarlige, at du har styr på det og sådan noget, så får du lov til mig af det. Altså, der er slet ikke noget problem. Jeg vil bare gerne have en anden gang, en anden gang vil jeg bare gerne have, at I bare lige snakker med os, fordi jeg har intet problem med det. Jeg synes, det er kanon sjovt, altså. Jeg elsker også at køre drag race, nemlig skal jeg sige det, i min fritid. Nå, ja, men du har lov, at... Jeg læste bare i Twitter, der var drag race. Nej, jeg kommer bare ud for at tjekke, om forholdene er i orden. Det eneste, jeg kommer slet ikke for at provokere eller noget som helst. 24.04 her, jeg skød lige en. Og så så jeg, den her mand lå til skade, kommer der lidt bekymret over. Jeg har hørt, at han blev skudt af noget ind i en hvid BMW. Der er mange, der snakker med det lige nu. Undskyld mig. Lige nu hurtigt noget vand og mad. Undskyld, vi larmer lidt. Nej, men det er dem her spillet, der også larmer helt vildt, og det er færdigt, at de snakker, med dem. Ja, jeg tænker på, at hvis vi kører af, ikke? Lige i kant derovre, så kan folk jo bare komme og se, hvis de kører med nogen. I skal huske, når I holder sådan nogle arrangementer, så bare gør det officielt med politiet, fordi I skal nok få lov. Husk, man også har lov til at tage penge for gebyr for at køre drag race, når I organiserer det jo. Sådan så det, der kan være pengepræmier til vinderen. Ja, det super. Jamen, det var bare det, jeg ville. Jeg bliver bare lige med ham her. Ja, der er også betalt i vinkeren derovre, så det er lige 10.000 for at få den der Passat der med her, ikke? Ja, den tror du selv på, eller hvad? Du ved godt, der er en anden indgang og udgang også? Jo, det må jeg også, ikke? Så den der Passat, nå, det er godt. Det er godt. Kom så. Det er jo det. Det kan være lige i tasken her. Du kan lige prøve din taske her. Ja, jeg kan også lade være. Ja, du siger. Du er bare, har du ikke lige hurtigt noget vand og mad? Jeg er ved at dø, nemlig. Jeg skal prøve at se, om jeg har noget. Nej, jeg anmoder om, og hvad det er fedt. Han gjorde det rigtigt. Har du noget mad og vand? Det er han kan sikkert genkende min stemme, så det er helt fint, han siger. Det er sikkert, så må det være. Du må allerede lige huske at køre ned og hente noget, så pas lige på ham, der ligger her, du ikke kommer til at træde på ham. Ja, selvfølgelig. Jeg glemte at tjekke, hvem det var, han hed Snav der. Der har vi en mekaniker. Har noget på, som ikke må have. Der pættes. Han har faktisk en taser, han ikke må have, men det kan jeg ikke rigtig bonge ham på. 2300-2400 skal bruge backup. Jeg tror, det går ind til. Nej, men ved der lige der? Jamen, det kan jeg ikke vide noget om, jo. Det er påstand mod påstand. Bare køre nordpå. Ja, det er nordpå, ja. Så finder jeg jer nok. Det gør du. Tag det hurtigt i bil.
meget hurtigt. Jeg er bare så besat. På vej. Goddag her. Jeg har fundet hen med en oplysning om, at du render rundt og skyder folk. Kender du noget til det? Jeg prøver måske bare lige at huske, du kan ikke bare lige... Skyder folk, det gør sgu ikke samme. Okay. Kan jeg ikke bare få lov til at se et kørekort eller noget, så jeg kan simpelthen da bare jeg snakker med for en god ordens skyld? Ja, det er helt i orden. Du kan bare lige spørge om lidt der. Jamen, du får lige dit kørekort igen her, værsgo. Den hedder... Altså, det eneste jeg kan råde dig til, den hedder... Nu er der ikke nogen bevis, jeg kunne ikke se noget på overordningskameraet, jeg tror jeg på. Fordi det er så langt væk, så jeg vil nok finde et andet sted at være. Fordi alle går og siger, det er dig, der går rundt og provokerer folk og skyder folk. Men jeg har ikke rigtig nogen beviser, jo. Okay, du må have en forsker dag. Han skal ikke være her. Det er utroligt, at han hedder... At dem, som organiserer det, ikke ved noget, altså. Det, man altid har gjort ved serveren her, det er, at folk har lov til at hygge sig herude og teste deres biler og sådan noget. Og det skal de simpelthen... Ej, hvor er det fedt billede, det der. Det skal de have. Hvis den skal lige dem der væk der. Okay, det var pænt dumt, det der. Laver han? Kan han ikke lige smule på den motorcykel der? Nej. Jeg tror, det er noget, så blev han lidt hernede. Jamen, jeg bliver også hernede, men den hedder... Jeg tror ikke folk, de kan finde ud af det lige nu, men det er fint nok. Nej, jeg tror ikke, altså, det er lidt tidligere. Jamen, jeg er bange for, at min tilstedeværelse provokerer folk til at gøre noget, det ikke må. Så jeg bliver lige lidt, og så kører jeg altså. Så må jeg altså ringe efter os, hvis det er. Ja, ja. Fordi der er ikke, jeg gider ikke at provokere, eller være skyldig optøjende, er det ikke det, der hedder pænt? Jo, jo. Hvad synes du, det er som den nye farve, min bil har fået? Har din bil for ny farve, da? Hvor er den henne? Ja, hvor kommer det? I stedet for det der gule noget, der er gule detaljer, så er jeg fået bløde detaljer. Ah, ja okay, det er meget bladret. Det er meget bladret. Er det ikke bladret i stedet for det gule? Jo. Så skal du bare huske, at du skal ringe efter en flatbend, når du skal hjem med den, ikke? Der er ikke glæder på den, jo. Nej, jeg har fået prøveplader på den. Okay, jamen det kan jeg fortælle dig, det har du ikke. Det kan jeg så fortælle dig, det har jeg ikke. Jamen, han hedder... Jeg har ikke noget registreret i vores system overhovedet. Og så længe vi ikke har stået noget registreret i vores system... Jeg har papir til det, ikke hængskruppen med, der er prøveplader på den. Ja, men den går ikke. Men flot bil i hvert fald, ja. Jo. Ham derovre har lige troet med at skyde mig med et eller andet pistol. Hallo, politimand, jeg vil gerne lave en anmeldelse. Jeg prøver at køre lige stille ud af porten herovre. Jeg tror bare, jeg kører herfra, fordi folk kan tilsyneladende ikke finde ud af det, når der er politiet til stede, altså. Ja, så ham der bliver bare ved med at køre min bil, og nu er den så gået et stykke. I kan godt se, at min tilstedeværelse provokerer, ikke? Så vælger jeg altså bare at køre. Jeg gider ikke det pjat der, altså. De er selv skyld i det. Jeg vil bare lige sørge for, at dem, der havde lavet det arrangement derude, at de havde lov til at... til at være der og lave det. Jamen, så lader jeg. 2102 er tilbage på radioen. 2102, vi går på backup ud omkring i 68. Undskyld, send lige mening engang, 2404. Nej, det var 2300, send mening. Hvad det hedder, backup ved Route 68. Der er skyderi, en patient nede. Send et kald. Det er ude omkring det store fængsel. Ude omkring ved statsfængsel. Jamen, send et kald, jeg er på vejen, skift. Ja. Det er sådan død, man ikke kører lige noget til. Jeg har fundet noget patient. Har du hørt ringe efter en ambulance? No, jeg er lige kommet. Jamen, du så ringe efter en ambulance? Ja. Og ja, jeg ved godt, der ikke er nogen på, men det skal vi gøre alligevel. Det kunne jo være, der var en, der kom på arbejde, uden man havde opdaget det. Prøv da, der bare en bil der. What the? Og kan han dreje? Kan vi muligvis snakke... Bare lige noget info til moderator. I Citroen med en politibil, så kørte de op i noget vand ud over en bak. Og op over en bak.
Du skal ikke lige være der skrevet lige med et øjeblik, så jeg ikke kører galt her. Hvad siger der? Jeg ved ikke, om det er noget, du kan bruge sig. Jordan og Spex Angel kommer på. Vil du så sige, at jeg vil snakke med dem? Nej, det vil jeg ikke. Du skal hoppe i afvendt og support. Eller så må du skrive en besked til dem på forumet eller et eller andet. Jeg forstyrrer ikke generelt ikke folk, hvis det ikke er, der ikke er nogen grund til det. Jeg får mere derfra. Og hans patruljevogn er ikke, så jeg tror, det er sømme ned. Skud af, skud. Okay. 21.02, er du på vej? Ja, jeg er på vej. Vi hører dig dejligt. Vi har det også smelt til dig. Jeg sagde dig det. Jeg meldte af 21.02 på vej, og så sendte han kaldet. Det er dejligt, hvor meget det lyser op med det her. Virkelig kan se, man kommer kørende, altså. Det er fandme miste hærdet med orden der. Okay, jeg tror ikke, han er eftersat nogen her. Jeg tror, han har været kidnappet eller et eller andet. Vi er meget mistænkt som det her. Okay, hvad er der sket her? Det jeg får at vide indtil videre, det er, at jeg får at vide, at over radioen, at der er den der Mercedes, den kører fuldstændig galt. Den kommer åbenbart flyvende ud over for den bakke der af. Den bliver fuldstændig kvæstet her, og så det eneste, vi får melding om, det er, at der er skud. Og så kan vi høre en patient over radioen, lige pludselig midt indstillingen, og med at snakke. Så jeg tænker, at han bliver skudt, og så går jeg ud og kigger. Og han er død, og ja, hans patruljevogn er ikke, så jeg tror, at de har taget den, og så er flygtet. Okay. Hvor er betjenten hen? Jeg kan ikke finde nogen betjent. Han ligger over bag min bil. Han ligger der. Lige det. Det, jeg skal lige bede dig om at gøre, det er, at du hedder... lige sætter med håndjern, vælger escort på ham, flytter ham lige et par millimeter, så fjerner du escorten og fjerner håndjernene. Sådan, nu kan jeg se ham. Så fjerner du escorten og fjerner håndjernene. Han har lavet en fejl. Seriøst altså. Jo, jeg kan ikke slippe på ham. Nej, så fordi du gjorde det forkert. Og jeg prøver at sætte den hedder fjern håndjern, og så fjern escort. Når du lukker menuen, åbner den igen. Hvilken server spiller jeg på? Har ikke chat på, så synes aldrig, han svarer, når jeg har skrevet... Sådan der. Så er det ordnet. Vil du have mig til at tage et billede af den bil, der ligger lemme? Det har jeg gjort. Kvistet der. Men du må godt tage din egen billede. Det må man altid gerne gøre. Det anbefales. Ja, det skal han. Jeg skal bare lige se, om han har det, han skal have på sig. Det har han. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Jeg har ikke mulighed for at få ham op, og det vil også være unfair, for jeg aner ikke, hvad der sker. Jeg spiller på dansk poplife. Det står på venstre hjørne. Det er meget svagt. Det skal også lige få en løsning på. Wey, han så din besked. Super! Men ellers er det her, jeg spiller. Noget var jeg i gang med at skrive. Hvor var det, jeg var i gang med at skrive? Hvor et eller andet, jeg var i gang med at skrive. Hvor pokker var det? Nu er det helt glemt det.
Det er rigtigt. Og Nas, så har jeg fået taget et par billeder. Super. Jamen han hedder... Du må godt køre ud på patrulje, hvis det er, så skal jeg nok blive her. Jeg er bare lige ved at skrive noget ned, nemlig rapporten. Jamen jeg er lige efter den der emote, der hedder, hvor man kan bruge som, jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Hvor man tager det store kamera op, hvor man tager billeder. Men fuck nu det. Det er F3, og så er det en trebjæl, og så paparazzi. Tak, så hedder det. Altså, du skal stadig ikke selv tage dem efterfølgende i F12, du ved ikke, men... Ja, der er whitelist på. Ja, men det gjorde jeg også. Det gjorde jeg også. Jeg tog dem også F12. Det er whitelistet. Det man gør, det man går ind på forummet og opretter en bruger. Så det mere... Hvad kan man sige? Skal der med. 3.200 køber på patruljeagen. Det er modtaget. Ind på forummet opretter en bruger, så modtager man en e-mail inden for minutter, rimelig hurtigt, måske lidt længere til, alt efter man har e-mailudbyder. Så godkender man den, og derefter så går man ind på siden og logger ind. Og så scroller ned og finder det, der hedder civile ansøgninger, og der er en, der hedder civile ansøgninger plus 18, eller 18 plus. Den, der hedder 18 plus, er til 18 plus serveren. Så du skal lige være sikker på, hvad det er for en spil på. Jeg spiller på mindre det der plus 15, det vil sige mindre civile ansøgninger. Derinde, når du går derind, så kan du se en ansøgningsskabelon, du skal åbne, kopiere indholdet, gå tilbage, tryk på submit new topic, og så skal du skrive det læg skabelonen, eller kopier. 10.04 vågner på et dag. Sæt skabelonen ind og udfyld den. Husk at læse reglerne, fordi det er rigtig vigtigt. Jeg er kommet. Jeg tænkte nok, han var i håndjern. Nå. It was my fault. Vi skal tjekke den her bil her. Okay, så skal vi prøve noget. Det er det, vi virker, man kan. Jeg skal stå cirka her. Det går nok nogle lange sekunder, eller der. Så bil, lockpick. Jamen, hvis du er 16, så er det bare almindeligt, det er plus 15 de andre. Det er bare, fordi den hedder 18 plus, så jeg har oplevet. Her på det sidste, at der er nogen, der har misforstået det, når de kigger. At de tror, hvis man er over 18 år, så skal man ansøge der. Hvis du er under 18 år, så skal du ansøge på den anden. Sindssygt. Det er ikke sådan, det er jo. Det er fordi, det er to forskellige typer. Så prøver vi igen. Så skal vi fjerne den her menu her. Dammit, jeg kan ikke. Den er død. Bare lige for en ordens skyld. I har været flygt over omkring hospitalet, så der holder der en smadret patruljevogn uden lidt på hovedvejen. Prøv at tjekke, om den kører, så får den ned på PD og impounden. Okay, jeg kan slet ikke åbne bagagerum nu. Okay, det er jo ikke så godt. Sådan da. Du er ude af hånden. Tak skal du have. Hvordan ser gangster ud, og hvad der skete? Jamen det der skete, det er, at jeg fik en melding om en betjent, der blev skudt, og der var kun den bil, og der var ikke noget, nogen ellers til stede end en betjent, der var blevet dræbt, og så var en anden betjent, der var kommet frem og sendt ud efter mig, så der var egentlig ikke så meget. 4204 send melding. Jeg kan se, der er en Victor Bush, han skulle, hans kørekort udgår i dag. Er udgået i dag 13.31 skal jeg bare fjerne fra systemet. Det må du godt, ja. Altså, du må godt hjælpe, men du skal være sikker på, at du kun fjerner det, du må fjerne. Nå, ja, selvfølgelig. Men ja, der skal laves et system til det, fordi jeg tror et eller andet sted, at det er sådan noget med, at man skal indtil, men det er om til, at det bliver låst, så man ikke kan fjerne noget. Det er kun visse, der kan fjerne det. Altså, simpelthen alt det med ledelsen, ikke? Ja. Og så får sådan en indtastningssystem, ligesom den hedder... Er ligesom straf og bøder. Ja. Men det skal nok komme. Ja. Kommer det så stille? Ja, altså problemet er jo, jeg har også en hel masse skalade, ikke? Og jeg når ikke særlig meget, også fordi jeg, som sagt, også har lyst til at spille. Og det er jo sjovt at sidde og spille, end at sidde og lave de her ting. Plus at man streamer og alt sådan noget, ikke du ved, ikke? Ja. Så... Det skal også være lidt til stream og alt det der. Men jeg skal nok prøve at se, om jeg kan få taget mig sammen til at få det færdigt sammen med Jens.
det går nok, altså. Det er ikke jamen, jeg savner det selv. Ja. Seriøst, jeg savner et bedre system selv, altså, så... Ja. Men er det allerede det, Jens har lavet nu? Det er jo fjong, altså. Se, jeg brugte dit udtryk fjong. Det er det ene skyld, for du har fået fjong op i mit hoved, mand. Grineren. Hvordan er det med politiansøgninger, Olle? Inden på hjemmesiden, hvis du laver en civilansøgning, så kan du også lave en politiansøgning, MS-ansøgning med videre. Og jeg mener, det er 16 plus, man skal altså 16 år op efter for politiet. Men du må ikke hænge mig op på det, for jeg kan faktisk altid... Ham der skal du altså lige tage, han kørte over på det. Han kom på det, han har... Jamen han kom på det, han kørte efter mig, eller hvad? Han kom på det. Ikke magt, ikke det der, når der... Men hvor er han henne? Centrum, han kørte nord på. Skal jeg køre efter ham? Det tager vi ham. Han... Prøv at se, der kom på det. Han kommer tilbage igen. Jamen så lad mig komme frem, jeg skal se det. Jeg bliver nødt til at se det, for jeg kan gøre noget. Centrum. Ja, jeg kommer fra motoren med 220. 24.04, han var om fedt. Han skyder også ud af vinduet. Ikke i centrum, det må du ikke sige. De skyder ud af vinduet. Nu skyder de ud af vinduet. Ja, de skyder mig. For satan da. Er de blevet helt væk, eller hvad? Jamen, hvad fanden skal der ske? De tror, de er en normal betale. Jamen, det gør de. Altså, jeg synes bare, de skal fuck ind. Ja, de er omkring striblen. Hvor er de henne nu? Omkring striblen. Jeg er i centrum nu. Jeg er på vej mod stripklubben. Så jeg synes bare, at de skal få ind i Gilt Online, hvis de skal gøre sådan noget, så... Ja, kør. Hvor er de henne nu? Over mod hospitalet. Ja, det må du meget gerne. Er det en anden mørk bil, der kører med meget høj hastighed? Audi, ja. To mørke mænd. Jeg kan også se, at der bliver skudt der. De skyder med en mikro-SMG. Ja, lige præcis. Fuldautomatiske. De kan hurtigt sætte ud af stand. De satte i hvert fald meget hurtigt ud af stand. Ja, min bil også er blevet smadret. Jeg har en mekaniker her. Kan du lige sende ham videre til broen over ved strip? Jamen, jeg kan få ham med min bil. Jamen, så får han lige med til mig. Vi er over ved bongen til strip. De fortsætter videre over med det der gangsterkvarter. Ja, det er, I skal herover med mekanikere og reparere mine også. Ja. 2404, han får lov til at køre. Jeg har stadig brug for mekanikeren herover. Ja. Han kommer lige med. Men den kan han vide, hvor det er, når jeg hedder sendt et politikald, for jeg regner med, at han kørte med dig, det sagde du jo. Ja, han kommer med mig lige med. Nå, vi tager den her frem her. Så den sorte Audi for den skud. Han fik bare ikke lavet bil nu. Det skal være god bekæring. Det er en af de der Gucci fyre. Hvor sagde I, hvordan? Bare en gang til skubtiden. Hej, Nøjsa. Må sagde. Undskyld, hvad siger du? Kan du bruge en mekaniker? Ja, det kan jeg godt, meget gerne. Jeg har en mekaniker. Så kommer jeg bare til mig. Løjsa, jeg kommer K2. Yes, jeg kan se dig. Åh, nu gør mig en i. Ja, værsgo. Du lyser dig indenfor, tak. Hvis I ser en sort Audi, og der sidder to personer ind til at passe lige på, fordi de ligger altså bare og kører rundt og skyder på alle biler. Ja, men det vil være... Ja, det ved jeg. Ja, det er jo dem, der også skød mig i sænk. Da det bare lige så i advaret, så pas godt på jer selv derude, ikke? Jamen, ja, i lige måde, du. Jeg tror ikke, han fik den fikset. Der var et eller andet, der ikke lige virkede. Jamen, lad os lige gå herover, så vi ikke står for tæt på. Det kan godt være skyldig, at den ikke bliver lavet nemlig. Det har jeg. Det. Jamen, jeg er gammel mekaniker, jo. Så før jeg blev betjent, var jeg mekaniker, så jeg er helt styr på det. Det var også mig, der startede Falk i tidernes morgen. Nå. Jeg synes, om det lykkes nu. Ja, jo. Ja, hvad sagde du? Jeg siger, det synes, om det lykkes nu. Ja, det skal bare gerne virke. Super, tak skal du have. Jeg skynder mig videre, så jeg kan få fat i de der banditter der. Tak for det. Du må have god dag og held og lykke. Jo, tak i lige måde. Pas godt på jer selv. Held og lykke, faktisk.
Ja, lige måde. Lige måde. Nå, men jeg er tilbage på patrulje efter at have været med en bil. Det var kanon, det var det rent tilfældet, de lige kom kørende. Jeg advarede dem altså også om, at en sort Audi lå og kørte rundt og skød biler, så de skulle passe på sig selv. Ja. Nå, nu til side sætter jeg altså lige lyssignalerne, og det gør jeg den på grund af, at jeg eftersøger nogen. Jeg gentager, det er 2704 her, jeg går på arbejde. Hvis du har. Det er i orden. I må have en fortsat god aften. Jo, jo, tak lige meget. Tak skal du have. Vi bliver altså nødt til køn til siden her. Jamen, det var ikke den. Jeg så bare en sort bil på afstand. Og den er selvfølgelig også død, ikke? Nå. Det er der ikke noget at gøre ved. En player, det der. Jeg har det nok været, men han er i hvert fald livet. Der var så en, der lige prøvede at skabe en penge af mig. Prøv at skrive... Puchiman, do you know the way to the devil? Do you know the way to the devil? Do you know the way to the devil? Do you know the way? Og der er en, der synes, han er sjov, ikke? Der ligger en død mand, ikke? Og se, hvad han har på sig. Hey, Ida, min bruder! Konfiskere, pistol, SMG... Og der kommer til at være, så kommer der noget, jeg skulle konfiskere, tror jeg. 2300 til 2102. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Det så spring den, hvis du tør, Marker. Nej, nej, ikke. Nej, det er bare en joke, så nu er det skæld. Ja, det er godt gang i garagen, skulle jeg hilse at sige. Men at du behøver ikke at komme ned, fordi der er folk, der ikke kan finde op før sovnet. Det med lufthavnen. Er du dernede, eller? Hvad er med lufthavnen? Der er blevet drag race. Jamen, det har de fået lov til. Okay. Altså, det længe du er i lufthavnen, det er under forsvarligt forhold. Dem, der står for det, hedder, de plejer at være rimelig fornuftige, så... Ja, politibetjent. Der er en, der kører bedre lige foran. Der ligger en herovre, læge. Han starter med at køre for rødt og kører og trækker over fuldoptrukken lige foran mig. Han skal ligge lige her, kan du se ham, eller skal jeg lige flytte ham lidt? 2300 anmål. Jeg kan også se ham. Super. Jeg ved ikke, hvad der skete, jeg er ankommet, det er ikke engang mig, der er tilkaldt. Jeg så det godt. Jeg så det godt. Ja, det er mig, der kom til at køre over. 3200. Ham der. Ham der. Ja, han kørte ham undskyld, jeg har meget støj i radioen. Prøv lige at sige det igen. Ham der. Ham der kørte ham over. Jeg kan ikke høre ham. Nogen, der snakker seriøst højt, altså. Der er en, der reparerer sin bil, mens han sidder inde i den. Ja? Ja. Det er på grund af, at ham der dernede, han slår på ham der... De slår dernede.
Du bliver bare der her, tager hænderne over hovedet. Du tager hænderne over hovedet. Du tager hænderne over hovedet, når jeg siger det. Tag hænderne over hovedet. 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 Du følger ikke min anvisning, tag hænderne over hovedet. Tag hænderne over hovedet. Så skal du have, så bliver du stående stille. Bliver stående stille. Nej, det, hvorfor bliver du ved med at bede dig? Bede dig med at blive stående stille? Det er da utroligt, du bliver ved. Bliv nu bare stående helt stille. Næste gang du bevæger, så taser jeg dig. Jeg gider ikke det pjat der. Holy fuck, han får lov til at gå og slå mig. Og så fordi, at ja, han løber om. Jeg kan kun reagere på, hvad jeg ser. Undskyld læge, ham der står derovre ved bilen der, var det ham der slog dig? Ja, det var ham der. Ja, det var jeg så. Var der nogen der slog på ham eller noget? Så du noget om det? Han stod på mig. Undskyld, jeg spørger lægen. Hvad sker der her? Hallo, hvad sker der? Ah, det er hovedet. What the? Hvordan? Nej, han er lige ved serveren. Nå. Jamen, ja, det er fint. Jeg har ham på min Steam, jeg tager det senere. Det er så typisk det der folk i livet. Hvad er der med galt med min bil? Jeg vil undskylde med, at jeg siger det, men jeg er så tæt på at give op til flere mennesker, at nok er skudt lige for siden. Nå, jeg gider ikke mere i dag. Jeg er træt af det der med folk, der ikke kan finde at spille. Jeg kommer ind for at spille noget rollespil, og det kan jeg tilsyneladende ikke gøre med de folk, der er på. Så jeg går offline. Så kan jeg få lavet noget af alt det andet, jeg er bagud med. Jeg kan ikke vise FBI. Jeg ved slet ikke, om der er tilgang til det for os. Jeg ved, at det var noget med noget, der hed National Bandeenhed, eller hvad det hed, NBA, han hed bandeafdeling eller sådan noget. National Bandeafdeling, jeg ved ikke, hvad det var for noget, der, som havde fået det, og det duede ikke, og det gik helt galt og sådan noget, så... jeg stopper altså tidligt i dag, jeg er ked af det. Nej, men jeg er ked af det, jeg gider ikke. Det er det lige nu, men der er en, der går og bare spawner kejler, og en mekaniker. Hvad laver han? Så er det hurtigt screenshot. Er seriøst? Kan I forstå mig? Kan I forstå mig? Hvor jeg ikke gider spille? Admin, kan du ikke lige komme over til mig? Nej, jeg er hoppet ud, jeg er ikke admin, så jeg er ked af det. Det var bare lige, der var en, der lige snakkede OC. Channel switched. Sound muted. Så det var en fed afslutning på i dag, må man sige. Okay, nu kommer der en ny ind.
Gør noget sjovt at se, om jeg kan. Jeg har faktisk ikke prøvet. Det skulle jeg ikke kunne. Det kunne være, at de snart skulle gøre mig taget med ind i stedet for. Olsen, jeg ved ikke, hvad du snakker om, men du skal være sød og lade være med at reklamere for alle mulige RP-server i min kanal. Det skal jeg nok selv gøre, hvad jeg synes, hvis jeg synes, at de fortjener det. Du er altid velkommen til, selvfølgelig til, jeg må ikke misforstå mig, Otto. Du er altid velkommen til at skrive til mig privat i en whisper-besked om noget, om sådan nogle ting der. Ja, Brian, altså... Det er også synd for alle de andre, der godt kan finde ud af at hygge sig, ikke? Men altså, jeg har ikke magtmulighed eller noget som helst, når det sker de her ting. Så fordi Jumper der streamer, så er det skideskægt at gøre, ikke? Det er også noget det, der nogle gange sker. Men sådan er det, man bliver udsat, når man er streamer. Sådan er det. Altså, det ville være lidt fedt, hvis jeg bare lige kunne trykke på en skynde mig at trykke på en knap, jeg havde bindet, der bare hed God Mode, så han ikke kunne slå mig ihjel, så jeg kunne sørge for, at han røg ud af serveren, jeg også kunne bande ham, ikke? Men ja, sådan er det. Ligesom ham der hedder STAFF, hvorfor får han lov til at hedde sådan noget, ikke? Altså, det forstår jeg heller ikke. Der er visse navne, der burde være udelukket automatisk, men ikke kan join med sådan nogle navne. Jeg kender ikke Søren, Otto. Jeg kender ikke Søren, desværre. Åh, hvad? Hey, kan jeg simpelthen huske det her? Det var den rigtige. Den der, den virker ikke, jo. Den jeg spiller på, det er jo Dansk Pop Live. Der er søgeinformationerne. Det er selvfølgelig lidt ked af, at der sker det her. Det er jo ikke særlig god reklame, ikke? Men altså, det eneste jeg vil kan sige, det er, at der bliver taget hold om det. Så meget kan jeg sige. Hvorfor gør den alt det her? Hvad har jeg trykket på? Never mind. Alright. Nej, det gør faktisk ikke. Det gør jeg faktisk ikke. Jeg sad og lavede det her tidligere, eller jeg lige på stoppet, at jeg skulle streame, der var jeg i gang med at lave det her, det er ikke lavet færdigt, og så sabede jeg det lige hurtigt en gang. Jeg er ikke helt tilfreds med det, jeg sidder og finjusterer det lidt og sådan noget. Sådan løbende, der er nogle ting, der skal laves, nogle effekter og sådan noget, men jeg fandt det faktisk aldrig. Det er faktisk rigtigt, det har jeg også glemt igen. Altså, jeg ved, hvor min... jeg ved, hvor jeg ser min flatbitscan over på bordet til højre for mig her. Men det viser jeg ikke, der er totalt rød. Der er mit kamera, min store flatbitscanner, min diascanner. Jeg har også en stor diascanner, både til lysbilleder og til negativ og sådan noget. Men hvor i verden har jeg lagt den inden? Jeg tænker lidt. Altså, jeg er slet ikke tvivl, der ligger inde i de der plastikkasser. Altså, jeg er forholdsvis normalt rimelig organiseret. Det kan jeg lige prøve at se her. Det tager vi lige op i luftet her. I kan jo se her, alle de kasser her bagved her, det er jo alt hvad der er, jeg har af ting og sager, af skruetrækker, så er der computerskærme og alt muligt andet pjat hernede. Og herover, der er, det er ikke en ægte, bare roligt, den er, det er ikke en ægte. Det er en airsoft gun. Det er alt ekstra computerudstyr, det er de kasser her. Og så er der selvfølgelig serverrummet derude. Det plejer altid at gå galt, når jeg løfter den her. Lad os se en gang, om den ikke passer. Se, det går altid galt, når jeg løfter den her. Det er fordi, den ikke stod ordentligt. Sådan der. Passer ikke meget godt. Hvor meget er der her? Det ser sådan noget rigtigt ud. Det ser sådan noget rigtigt ud.
skal bare lige se, om han er kommet ind igen. Yes, det er han der. Jeg har ikke den kommando der. Okay. Hold lige at se det der! Kender du broen, hva? Kender du broen, hva? Din lille bums! Din bums! Okay, det er til sydland en, der gør det for at drille min stream. Men det må han jo sig selv om, jo. Ja, utroligt, altså. Men det ene er, der sidder og ser min stream, der er slet ikke nogen... Nej, men altså, det er fint nok. Små børn, små glæder. Men jeg hopper af for i aften. Vi ses alle sammen, hej.